Hello guys, I'm riding with Oscar and yep, I can't say his name in English because I don't know how to, and I speak Danish, that's why I'm just, how am I going to get out there? Can't ride it this way. Time to make snowman. So yeah, it's just standing up. It has no kickstand. The snow is holding it up. What? No way. We're done with the snowman! Holding everything. Den Pepsi er din egen. I really made it. Hvordan fuck skal vi køre her, mand? Skøt! Kalken er i stykker. Oh my days. What the fuck? Der er en kalk på kælkebakken. Nej, det er den grønne. Ja. Men vi kommer aldrig. Jeg kommer aldrig derud, ja. Lige til at sige, vi kommer aldrig. Du får fast i snoren. Du fik mig til at klikke film, mand. Filmer du mig? Ja. Fik du det der? Nej. Ja. Og tak.
er nu. Nice. Så du skal læne dig fremad. Bro, du skal seriøst være klar på at lave backflip. Så du skal læne dig fremad. Okay, okay. Nej, mit batteri er metalsk. Jeg vil prøve. Jo. Nej. Hvordan lander man det? Hæng, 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 hæng. Okay, jeg kommer tilbage. Du har ikke nogen bremser! Han har ikke nogen bremser. Hvad var det? Det var dyrt. Nej, kom her. Bare throttle. Holy trampolin. Hey! Nu vil jeg gerne have mit tilbage. Tag Oscar, sådan så vi laver. Nej, bro, jeg skal lige have det på. Jeg tager Oscar. Nej, bro, fordi Den på første mode, der var også. Nej, helvede, nej, jeg vil gerne. i næste mode nu. Nej, ikke. Nej, det var du ikke engang. Du tændte for lyset. Nå, tænder jeg for blinkerne. Ja. Okay, den er i Hello, my friends. Gone again. Here they are. Wow. Du skal fandme ikke bremse sådan bag mig, mand. Nej, foran mig. Altså, Jeppe, du kører altså næsten for Jeg tror, det er 39, 38. Jeg har endda væk. Hvad fanden laver I? Er vi hen? For lang tid siden. Jeg har aldrig brugt det. Ikke mig. Holy shit. Og det fik jeg ikke til film.
breakdance er ikke på. Jeg tænkte lige, hvorfor gider den ikke at bremse? Hvor fuck er han? Hvorfor har mit breakdance af så nemt? Min breakdance rører af så nemt af sig selv. Nogle gange så når en person gør sådan her. Så nogle gange kan den tække af. Jeg skal lige stramme det her kamera. Jeg har også en mini-droppe. Mini-droppe. Nå, bro, jeg kan sætte mit kamera fast på min. Jeg har fået et af de GoPro. ja, eller nej, ikke GoPro. Okay. Nej, for jeg har kun én, jeg holder til min hjelm. Jeg kan også have det til min forside. Jeg har en til hovedet, men jeg ved ikke, hvordan er den. Jeg har sådan en her. Nej, filmer du ikke din bike? Hvad? Jeg filmer du ikke din bike. Nej. Jeg filmer du bare foran, at du kører. Det kan være, at jeg har sådan nogle, sådan at jeg kan få lidt ligesom det der. Ja, det kan man også sætte på for GoPro. Men det er virkelig lort hernede. Den kan ikke se en skid. Og når jeg drejer hovedet, så kan den ikke se, at jeg kigger den vej. Bro, skal jeg gøre ligesom? Så kom, vi følger med ham. Og så må jeg håbe, jeg ikke får hundelort på mig. Hvad fanden vandt lige min den her ting? Jo, Jeppe, vi skal ikke køre her igen, Thomas. Vi skal ikke køre her, Jeppe, din bum. Hallo, Oscar! Oscar, så er du hende lille. Ja, det er tænkefuld. Så er du den lille pige. Jeg skreg meget. Hun kigger på os. Det er gået over. Det er bare fake. Fuck, du har lort i hovedet. Fuldstændig lort i hovedet. Det er hundelort, jeg snakkede om. Ja. Kommer han, eller hvad?
han svarer nej. Ja, Jeppe, man kan ikke lige pludselig bremse op. Det er ikke min skyld, jeg ikke har nogen bagbremse. Så er det svørmet sådan. Ja. I think I'm gonna end the video now. Bye guys.